3F-formand Poul Erik Skov Christensen indskærper nu over for forbundets lokalafdelinger, at de ikke må prædike politik på møder for dagpengemodtagere. Vi har pligt til at holde folk ordentligt orienteret, også selvom vi kommer til at tale fra ministeren imod, og det har vi altså tænkt os at blive ved at gøre. Sådan sagde 3F-formanden i Frederiksborg, Tue Thorsen, i søndagens TV2-nyheder. Han er kommet under beskydning fra både politikere og et af sine egne medlemmer, efter at 3F-afdelingen har indkaldt dagpengemodtagere til et obligatorisk møde med politisk indhold. Og nu slår forbundsformanden fast, at Tue Thorsen altså er gået over stregen. Det ved jeg ikke noget om, hvorfor Tue Thorsen han har gjort det, og derfor har jeg også bedt ham i går aftes om en redegørelse, som jeg forventer at få her i formiddags. Men det er erfaret det her i går aftes, da jeg sendte en presmeddelelse ud, orienterede samtlige vores afdelinger med den overskrift, at det her det ikke er acceptabelt. Vi kan ikke kalde folk til møde i forhold til arbejdsløshedslovgivningen under indtryk af, at de skal til et politisk møde. Det går simpelthen ikke. Det er fuldstændig uacceptabelt. Og ifølge kontorchef i Pensionsstyrelsen, Peter Andersen Hove, er det ulovligt, at 3F's lokalafdeling i Frederiksborg holder de her obligatoriske møder, når der også er politisk indhold. Møder for dagpengemodtagerne. Vi vil i lighed med det forbundsformanden sagde, så vil vi naturligvis straks bede om redegørelse, og vi vil sikre os, at det her ikke gentager sig. Jamen, hvad er det for en redegørelse? Hvad er det, der skal gøres rede for? Fordi det virker som om, at sagen er nogenlunde klart belyst. Jamen, vi er nødt til at forstå, hvorfor de overhovedet kunne finde på at lave sådan en sammenblanding af politiske budskaber og det at løse en statslig opgave og få ledet hurtigst muligt arbejde og sikre, at de får deres understøttelse til tiden. Altså, vi forstår simpelthen ikke, hvordan man kan få sådan en tanke. Og det andet, jeg vil opfordre til, det er, at man gør grundigt op med sig selv, om man er medlem af den rigtige A-kasse. Der er jo frit A-kassevalg, både for folk, som er i beskæftigelse og folk, der er ledige. Og jeg er helt sikker på, at det ikke er vanskeligt at finde en anden A-kasse, hvor man ikke risikerer at blive udsat for det her. 3F-formanden i Frederiksborg, Tue Thorsen, han sagde til nyhederne i går, at han mente, de havde pligt til at holde folk orienteret, også selvom de talte fru ministeren imod, som han formulerede det. Der kan jeg kun sige en ting. Det er noget gevaldigt sludder, han siger. Han har ikke pligt til at orientere om noget som helst? Han har pligt til at orientere om det, der står i loven. Og der falder det, han har orienteret om her, der falder det ikke på nogen måde indenfor. Og så er vi nået frem til en